Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode af Battlefield. De grønne rekrutter! Ja, med Magnus selvfølgelig. Ja, ja. Og vi er havnet i fængsel. Du er havnet i fængsel. Du skulle da også i fængsel. Hell no. Vi er havnet i fængsel, på grund af at vi har været for badass. Så du har været for sådan en faggot? Nej. Hold. Fuck, der er meget lort. Ja, ja, det her det er ren pis og lort. Kan jeg lige så godt sige allerede. Ja! Det var den her, jeg fik en 26-0 score i. Ja. Hvordan er du ikke død i den her? Det er sindssygt. Der er bare forfærdeligt meget pisse. Constant battle. Au. Shit, de er bagfra. Hvor er bagfra? Åh, han smutter. Nej. Ompå. Ompå, om bagfra. Okay, fedt. What the fuck, han skød mig, han var ikke engang i nærheden af mig. Nå, der var en anden mand, så kunne jeg bedre forstå det. Satans. Satans. Nu skal jeg fandme skifte pistol til sådan en revolver. Ja. Den er skarhå, den er faktisk fed nok. Selvom dens side er lidt underligt. Er den? Dens iron side er sådan lidt the fuck. Men det er cool, ikke? Prøv at se, tjek min revolver her. Ja. Hvis han der tager sit hoved, så får han jo revolver. Lige i ansigtet. Oh shit. Oh my god. Oh my goodness. Oh my damn. I'm going here. Yeah. Oh yeah. Hutsutsu! Jeg kan slet ikke ramme dem herfra. Jeg kan ikke ramme noget, men husk den ligegyldigt. Hutsutsu! Det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Ja, jeg fik en med min revolver. Nice. I've been promoted. All of the healing. Come on, buddy, come on. Oh. Fuck, jeg kan overhovedet ikke ramme med den her. Ah, fuck. Jeg tror sgu, jeg tager noget andet end revolveren igen. Der er nogen bagved, der er nogen bagved. Ja, ja, selvfølgelig. Nå. Så gør det bare det. Jeg joiner dig. Hvad er det, bitch? Granata! Wow, shhh! Oh! Lad mig komme væk. Oh my god, jeg blev flashet. Skal du lære det? Utsu! Au, det gør næs. Oh my god, der er meget viser. Bro, de kommer udenfor. De kommer udenfor en masse vis.
dirty food now. Dirty food. Leave. I got life. Jeg har også en livbagle. Jeg har fået. Oh shit, der er sniper derude. Jeg tør sgu ikke det her. Nej, jeg går sgu også indenfor igen. Fanden, nej. Ja, noob tube mode. Går du nyt noob tube? Selvfølgelig. Shit. Ej, så er der en, der skubber, eller som fylder, så jeg kan gå ind. Åh, det er nederen. Well, fuck you too, then. Jeg har brug for noget ammo. Du har brug for noget sweet. Har jeg det? Jeg har faktisk nok. What? Okay. Jeg så dig bare blive nakket. Med mig var jeg om bagvæggen. Der blev nakket der. Oh, ammo! Yes! Giv mig ammo! Nom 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 nom. Jeg tror det er et problem, vi har ikke nogen neder. Okay, nu har vi. Spørgmarker, jeg kan ikke stå. Hohoho. Jesus. Det er bare fucked up. Jeg hader bare, når man får de der hitmarkers, men man ikke slår nakker nu. Ja. What the my shit, man. Ja. Gå da væk med dig, Line! Den der robot, der bliver sendt ind hele tiden, er der pisse i tjern. Det er helt galt. Jesus. Haha, bitch! Oh my god! Fik en raketten i skallen igen der. Goddammit. Jeg har fandme brug for ammo. Har du ikke nogen skud overhovedet, eller hvad? Ikke til min main weapon nu. Ja, okay. Ej, ja, hvor er det tæt på. Ja, jeg har et lækkert sted lige her.
Jeg joiner dig. Den er lækker, den her. Hvad er lækker? Det sted der. Ja, det er rigtig fedt. Der er et næsten lige sådan oven på den anden side. Ja, jeg står der. Fuck, der røg min papkasse. Hvorfor er der ikke nogen, der bare går jule med? Jeg fik ham bare roligt. Jeg tror, jeg fik ham. Nej, det gjorde du. Det gjorde du sådan, så det ikke... Hvad har du regnet med? Nej, der var en, der bare kom kravlende hen. Ja. Nu har jeg brug for noget mere ammo. Åh, der er ammo lige herovre. Jeg er lidt nervøs for, at der ikke er nogen uden eller nede under næsten. Du ved det mere end bare en million. Jeg skal ned og spille. Jeg ved ikke, du hører. Fuck, de ligger bare camper derhenne. Ja. Det her, det er ikke camping like a bitch, den bane her. Sådan virkelig sindssygt camping. Nå, jo, lad mig. Skal vi rykke ind? Ah! Fik ham bagle. Jeg fik en. Oh, shh. Så er det nu, vi skal rykke. Ja! Hvor hedder det der, når det, man har svært ved at se ens target, på grund af, at der er sådan noget bag en? Ja. Det er bag. Noob to board! Oh damn. Oh god! Det var som bad time to lean reloading. God damn it. Oh, han står deroppe. De står oppe i vinduet. Ja. Oh shit! Nej! Jeg blev smadret og sender sammen. Vi defender like a boss. Okay, det lød virkelig bøsset det der. Oh shi. Der er en liv der. Hvorfor er der sådan noget frost rundt om mig? Fordi det er et meget koldt sted, vi er lige nu. Oh my god, hørte du alle de snappeskud, der kom der? Ja, jeg blev ramt nogle af mod dem. Fuck. Oh shit, de kommer bagfra. Ja. Men vi skal stadig nogen til at dække derovre. Fuck, jeg har brug for en. Au. Jeg har fået sugetand der. Nu er de ved at få overtaget igen. Du kan bare spørge mig. Ej, ja. Au. Skal vi YOLO mode det? Derinde. Oh shit, derop! Au, for helvede, der i satan. Åh, fik ham. Nice. Oh my god, dude, de er over det hele. Det er godt, ja. Der er en helt over. De holder det helt over. Au, for helvede da. Fik ham. Shit. Shit, jeg har ikke mere ammo. Too bad I'm not the ammo guy. Det var fandme dårligt time, at ikke havde mere ammo på det der. Op, de er derovre. Run!
Shit! Bagfra. Headshot! Bagfra, bagfra, bagfra. Ahahaha! Hvad er bagfra? Jeg stod lige bag mig. Dig. Hvad er klokken? Det tager få minutter, så er vi færdige med den her. Hæ? Få minutter, så er vi færdige med den her. Oh shit, de rykker ind herovre. Ah! Og jeg tror, det bliver hårdt efter, vi har lavet det der. Spillet det der amerikanske fodbold, tænker jeg. No! Og så sidder vi her igen. Indeed. Children! Oh my god. Oh my god! Fuck Thomas! Det er lidt træt, når sådan en granat og springer lige under ens hæl. Fuck, han havde 25 liv tilbage. Og vi tabte igen. Det er lige meget, det var sjovt. Fuck, der var mange, man. Ja. Jeg gik level up. Wow, det gik rigtig godt for os der. Jeg fik en 31,6 kroner. Vi fik mange kills i den her. Jeg fik 31,6. Okay, ja. Og jeg steg sådan over et halvt level der. 30,6. Er det, jeg steg også et halvt level der. Altså, nu er jeg level 3 nu, så. Jeg steg rent faktisk et halvt level der. Hold da kæft. Jeg tror også, det er mere end det. Men jeg har kæft, hvor er det sjovt. Ja. Jeg håber, I kunne lide at se med. Og ses vi næste gang. Ja, peace. Peace.